Anmeldelser af Robert Storm Petersen, og det må være fra 40'erne. Episoder af Robert Storm Petersen er en lille samling nye fortællinger, som Storm P. udgav i 1941. Den er blevet læst af tusinder af mennesker, der har været lige så indtaget i denne, som i Storm P.'s øvrige bøger. Hans barokke humor og hans morsomme tegninger er noget ægte dansk, som vil blive stående i litteratur og tegnekunst i kraft af sin evig gyldige, altid rammende satiriske rigtighed. Kroner 2,5. Og om Det var dengang af Robert Storm Petersen er titlen på en ny samling af Storm P.'s uforglemmelige og morsomme historier, der allerede er blevet så klassiske, at de benyttes til dansk undervisning i skolerne. Samlingen indeholder blandt andet Med løst krudt, der stikker noget under, Tilbage til naturen, Den usynlige atlet. Kroner 4,75, indbundet kroner 7,5, luksusudgave kroner 20. Gemytlige folk af Robert Storm Petersen. Atter en uimodståelig bog fra Storm P.'s hånd. Alene titlerne er for den, der kender til vor store humorist, mere end nok omtale af dem. Her er blot nogle af titlerne. Adolf fortæller, Med løst krudt, Under lygtens mattes lys, Café du Øst, Havfruen, En usandsynlig historie, Bummelum, Skæg over det hele. Mit navn er Aram, eller Aram,